Yes, så hjem igen. Fra NATO og hjemme og hævde penge og sådan. Så det blev så nærmest 1000 kroner i det hele. Så. Ja, så det er ikke så godt. Men lad os, jeg kan godt lige nå det tøj af her. Jeg har det mega varmt og træt og sådan. Så må jeg lige... Vi får noget af det tøj af her, inden jeg får hedeslag. Så det var næsten 1000 kroner. Så men jeg, det her, det er bare tørre vinter på bedre tider, det hele. Jeg laver ikke noget af Lidl haul, Netto haul og sådan. Så det er hævet 400. Så jeg hævet 400, men det er sådan set til benzin til min gamle mor der. Det er sådan set ikke til mig der. Jeg tror det blev nærmest, det blev 600 kroner ud af 1000 på min shop på det. Det var så nærmest alle penge og så. Men jeg skal også igennem, jeg skal igennem mit juni måned også. Så det er så 1. juni nu. Jeg tror lige, jeg skal have en tørt t-shirt på. Yes, det er sådan skift. Så, jeg fik en masse ting, men lad os lige se på det. Jeg skal lige med tøj. Så lad os bare smide alle de der kartinger ud. Fordi de, alle de videoer her, det er bare så bare John Winter på bedre side. Men jeg har så valgt at gøre det. Jeg har valgt at købe det her. Fordi jeg kommer så nemmere igennem juni. Jeg skal lige have en tør t-shirt på. Jeg har valgt at gøre det. Fordi min gamle mor skal have en tank på benzin hver morgen. Plus jeg skal også igennem mit juni. Som sagt, det er ikke penge det hele, men jeg tager så ikke, ind i København og drikker mig fuld. Jeg gør så det her i stedet for. Jeg bruger min 2000 på det her. Jeg bruger så 1000 kroner på det her nu. Eller tage til København og drikke penge op. Så man mangler at betale 1500 næste uge til min shop og de der gebyr, så der er penge til det. Så må bare komme igennem i weekenden og ind i næste uge, og så få betalt det sidste. Der er så, der er toiletpapir. Der må vente sig til, at jeg sådan pakke toiletpapir kommer til at koste 40 kroner snart. Koster så 34 nu lige. Der er toiletpapir, køkkenrulle og opvaskemiddel. Jeg købte en ny tandbørste.
tror lidt om 2 til meget kaffe og 95 sodavand. 20 dage gamle boller og kajda. Jeg prøver 10. maj og sådan noget. Jeg må spise noget weekend. Så meget, tror jeg, så deodorant. Jeg så købt ting af ting, der hjælper mig igennem juni og spise den her i aften eller weekenden. Og lige købt der sodavand ind. Så jeg må så bruge min kasket lidt for i morgen. Cykler til lige i morgen og køb. Tre billige cola. Køb to ekstra til mig, 40 kroner stykke. Der er to kroner, og så to mere. Lige pludselig de lukker. Jeg skal lige prøve. Yes. Der er en ekstra toiletvand, så det ikke lugter. Ekstra deodorant, så har jeg da i hvert fald deodorant. Jeg tror, jeg har en i forvejen, men nu er der så en mere. Hvad er der? Og der er opvaskemiddel, der er toiletpapir, der er køkkenrulle. Købt nye tandbøn. Lad os tage ind ud gennem den, der er sådan lyserød. Jeg må lige putte ned i en pose. Tror jeg, der er har, men det skal være ikke hårdt. Det skal være medium eller blød. Medium eller blød. Så er der tændbørst. Så smid nu. Tandbørsten er sådan lidt hård her på den lille lem. Der er deodorant, mangler papir, mangler vatpinden og sådan noget. Smid den ud her. Så er der i en kamp koster 61, og to koster 95, så er altså købt der to. Så der er en. En her til min gamle mor, så får hun altså bare tre kaffe der. Og en chokolade. Og 400 benzin. Altså det nytter ikke noget, at min mor skal vente 2-3 år på min økonomi bliver bedre, så det er ikke sikkert det gør det. Og så er hun også snart 80, så hun kan ikke vente. Det kan godt være, at hun kan det, men det skal hun i hvert fald ikke vente 2-3 år på, mit økonomi bliver bedre og mit liv. Det er ikke sikkert, det gør det. Jeg skal stadigvæk betale 6.000 om måneden, over 6.000 om måneden til juli. Også august og sådan noget. Først til efterår eller jul, så kommer mit afdrag under 6.000 om måneden. Jeg betaler sidste afdrag restskat til november, men så skal jeg starte forfra på noget andet. Kommer restskatten er endnu større end næste gang. Og så måske 1100 måneder eller 1200. Så jeg skal også gennem, på et tidspunkt skal gennem halvdelen af de der YouTube-penge, skal gemmes til restskat. Så hvis der kommer 2000 YouTube-penge, skal gemmes 1000 kroner. Sådan jeg kan, så har jeg sådan en speciel opsparingskonto, hvor jeg skal tage for eksempel, så tager 1000 kroner derfra hver måned. Så man kan ikke gøre det lige nu, man prøver bare, man prøver på næste år. Jeg gider ikke til 10 minutter at have et måned snart, hvor jeg har 3-4.000. Det har jeg så til september.
Men så sommeren jeg forbi, og så det må den så bare være, det er så bare ærgerligt. Jeg ved overhovedet ikke, om min mor overhovedet drikker. Kan man lige spørge min mor overhovedet, om hun drikker kaffe? Det tror jeg, hun gør. Hvor meget kaffe hun drikker. Altså, er der ingen grund til, at hun køber kaffe, hun ikke drikker kaffe? Må lige høre om overhovedet, om hun drikker kaffe? Bare ud. Lad os lige vaske hænder. Men det var så 1000 kroner. Men det er så valgt at gøre, i stedet for at tage til København eller noget andet. Der er det der distorse, og der er perfekt vejr, der er sommer. Masser af unge kvinder i byen. Og solen, det var perfekt at tage til København og optage video. Så må du måske gøre næste år. Det er kedeligt det her, men jeg skal bare frem til juli. Jeg må komme frem til juli måned, så. Så men det er færdig, de to lån er færdige. Og min mobiltelefon, men vi er så ødelagt, at fordi jeg har de der 3.000 ekstra måneder, så det hjælper mig ikke sådan super meget. De halvdelen går til min shopkredit, det er sådan set kun 1700 kroner, jeg har ekstra om året, men det er så også mange penge. Så til gengæld så afdrager jeg på min shopkredit med penge på min førtidspension, så jeg klarer ikke i kassekredit, der vil falde jo. Yes, jeg må tage en pause nu, fordi jeg overværker at stå og pakke det ind nu. Det var lige 1000 kroner.